Hej og velkommen til 2G1A Tutorials. Mit navn er Asger, og i denne video vil jeg vise jer, hvordan I kan lave pixel art. Tag et rigtigt billede, og så gør det om til en lidt sjov og karikeret pixel art, som jeg har vist her. Så I kan nogen se sådan en sammenligning. Det ligner måske ikke 100%, men der er ligesom lidt, kan måske godt se, at det er som foregår. Så det er det, jeg gerne vil vise jer i denne tutorial. Okay, så det første du vil gøre, det er naturligvis at finde et billede af dig selv, eller den person, du godt kunne tænke dig at lave pixel art om til. Så her har vi et billede af mig, der blev taget for noget tid siden. Det er faktisk totalt irrelevant. Men det jeg så har gjort, det er, at jeg har brugt pipetteværktøjet til at finde nogle farver. For eksempel mit hår her. Og så har jeg valgt halsen hernede. Har lige kigget her og set, at det ikke var en forkert farve. For eksempel har jeg blå øjne, så går det ikke, at den er brun her, når jeg arbejder med det. Det er lige nogle ting, man lige skal overveje. Men så er noget med at finde farverne. Og jeg endte så med nogle forskellige farver her fra mit tøj blandt andet. Fra mit hår, og så fra min hudfarve. Og det er så det, vi har tænkt os at bruge til at lave vores ansigt, som kommer til at se nogenlunde sådan her ud. Det er ikke det færdige resultat. Det er det, vi skal arbejde med nu. Så ja, jeg glemte faktisk at vise det her video, da jeg så optog. Men det, I skal gøre for at få jeres dokument klar, det er, at I egentlig bare trykker på ny. Og så vælger I et billede, der er 26x26. Og det behøver ikke være 26x26, sådan præcis. Faktisk vil jeg vælge et tal, som for eksempel læg 24. Eller 32, fordi det er sådan nogle tal, der går op i 8. Og 32 vil jeg faktisk anbefale allerhelst. Men 26 er det, jeg brugte i dette eksempel, som jeg glemte at vise. Det synes jeg også, I skal gå med, når I skal i gang med at lave det. Nå, det var bare lige det. I skal forestille jer, at der bliver kastet noget skygge på jeres hals. Og derfor vil vi gerne vise det ved at bruge en mørk farve. Så lad os starte med at lige lave en lille trekant, kan man nærmest kalde det. Hvis man taler pixel art sprog her. Og så vi skal selvfølgelig også tænke på, hvad for en blikretning det skal være. Så I kan nogenlunde se, at jeg, man kan godt se, at jeg kigger den her vej. Det er både vist med øjnene, men det er også lidt vist med måden, sådan halsen sidder på. Så det skal I i hvert fald tænke på, før I går alt for meget i gang. Fordi jeg har nemlig tænkt mig at kigge den her vej. Så lad mig lige prøve at vise med en pil. Okay, I ved, hvad jeg mener, right? Det håber jeg. I kan i hvert fald se resultatet lige om lidt. Se, hvordan det kommer til at se ud. Så vi laver noget i retning af det her, så har vi ligesom halsen på plads, og det ser mærkeligt ud, jeg ved det godt. Men det bliver bedre, når vi får noget, altså jeg får min skjorte på og den slags, fordi der er jo noget krave her, som man lige skal tænke på. Man skal nok sørge for at lave det måske lidt mere lige, hvis der ikke er det. Nu skal vi i gang med at lave ansigtet, og umiddelbart så tror jeg, jeg vil starte lige med at prøve at vise en lille præsentation af de forskellige ansigtsudtryk, man kan lave. Eller i hvert fald sådan med hensyn til munden, for det er det, vi gerne vil arbejde med nu. Så I så jo den her før, lidt komiske, hvor jeg smiler og stort og det hele. Men jeg har herover nogle forskellige, som bare består af nogle enkelte streger, og ikke en åben mund som sådan. Så vi har først og fremmest den lidt smilende. Så sådan her ud, man kan se, at han kigger den her vej. Vis med øjnene her, det kommer vi til senere. Så har vi den lidt anden mund, der er lidt lige på grænsen til at være lidt creepy. Og så har vi til sidst den lidt neutrale mund, og den vil jeg jo nok ikke gå med, det er ikke, man bliver lidt trist at se på den. Men det er bare nogle eksempler på, hvordan I kunne lave jeres mund, når vi nu går i gang. Men jeg vil jo naturligvis prøve at lave en lidt sjov mund her, som I så på thumbnail. Så det er det, vi skal prøve. Lad os lige gå tilbage til dokumentet. Faktisk tror jeg lige, vi vil starte med at lave lige ansigtet her. Og der gælder også selvfølgelig den her regel, som jeg kommer til nu. Med mindre at jeres person kigger lige ud, så kommer I til at arbejde med noget blikretning, hvis man kan sige på den måde. Så på det her billede, mit pixel art billede, der kan I se, at ligesom ansigtet den er længere på den her side, end den er på den her side. Mere eller mindre. Og det er det, vi skal arbejde med nu. Så jeg vil gerne have, at min person han kigger den her vej. Og det gør vi simpelthen ved, at vi lige markerer det her stykke, så den passer med den her højde, eller det her lidt mørkere pixel. Så går vi en blok længere, eller en pixel længere ud, og så laver vi et lille ærme. Det hedder ikke ærme, hvad siger jeg? Okay, så går vi en pixel op, og så går vi en til op sådan her. Okay, og det er umiddelbart det. Så skal vi også lige have et lille hjørne her, som også lige går to op. Skal vi se, ja, tre faktisk. Sådan her. Okay, jeg tror bare, vi skal prøve at lave munden nu, så vi kan få os en idé om det. Godt, lad os gå hen til munden. Min formulering var ikke helt super skarp derovre. Men vi starter hernede med at lave en række af tre pixels, som er, ja, altså jeg har selvfølgelig ikke haft et billede af min mund på det her, så jeg har bare taget en rød farve, måske lige sat værdien ned, det der markeret med V,
Og så har jeg trukket lidt i mætheden, så den ikke er sådan fuldstændig skrigende rød. For det er også det, det der er rigtig smart, når man selv sidder og vælger farverne for et virkelig billede. Det er, at man får nogle farver, som er lidt afmættede og mere realistiske. Så det skal man også selv prøve at arbejde med, hvis man nu finder noget, som ikke er for virkeligheden. Så skal man prøve at vælge nogle lidt afmættede farver. Nå, men vi laver ligesom en række her af røde pixels. Meget røde, eller rødere pixels. Så laver vi lige en firkant her, men lidt mørkere, og så stregen hen. Laver vi så. Og så har vi sådan nogenlunde ansigtet eller mund med. Hvis nu er, at man har smilehuller eller noget i den stil, så kan man også lige markere det med en enkelt pixel der. Det har jeg, så ja. Så skal vi bruge en lysere farve igen, vi kan faktisk også lige tage den mørke her, for vi kommer til at arbejde lidt med de to sådan på tværs, så det er meget godt at have dem samlet begge to hernede. Så kan vi lige lave nogle pixels her, og den passer med den her højde, så det er jo super. Jeg kan lige gå en blok, jeg bliver med sit blok. For meget Minecraft. Og så herop så skal vi lige lave et øre. Og øret, medmindre man har flapører, så tror jeg bare, man kan nøjes med en række af tre herop. For man kan måske godt se, det er et øre. Og det er jo det vigtigste. Jeg tror faktisk, at mit billede er for højt oppe. Og jeg glemte faktisk at sige noget. Ja, jeg beklager faktisk meget, at jeg ikke har sagt størrelsen på mit billede. Det kan godt være, at jeg lige laver en annotering i starten af videoen. Sådan så I ved det, når nu jeg står og siger det her. Men jeg har valgt et billede af 26x26, hvilket jeg tror er en passende størrelse for det her. For det her billede, fordi det behøver måske ikke være større, medmindre man vil gå super meget i detalje, men det tænker jeg ikke, at man har lyst til, ikke for at være der. Så den er kun 26x26 hernede, men vi skalerer den op, så den passer med Facebook og hvad man ellers nu har lyst til. Selvom jeg nok regner med, at man helst vil have et billede af sig selv på Facebook, frem for et pixelart. Det ved jeg ikke, det er op til en selv. Nå, vi skal i gang med at lave sådan ansigtet, og det er måske det, der bliver lidt svært. Sådan noget med, hvordan håret sidder. Det var faktisk det, jeg havde lidt problemer med. Men så kigger jeg sådan lidt, hvordan kørte det ligesom blup, sådan her. Det er måske en mørkere farve, så kan man se det bedre. Så det er lidt det, man skal prøve at arbejde med. Så jeg ved ikke, hvor godt det lykkes for mig selv. Men sådan lidt derhenad prøvede at lave hairline. For det er hairline, I skal tænke på nu. Det er det, der kommer til at blive svært. I hvert fald i mit, for mig, synes jeg. Men lad os prøve at bruge mit eksempel på, hvordan man laver mig. Nej, hvis I har et billede af jer selv, så skal jeg selvfølgelig bruge det og prøve at kigge lidt efter jeres hairline. Men i hvert fald, så sætter vi to her. Så det er 1, 2 og 3. Og så skal vi have en hernede. Så skal vi have et øjenbryn, så det springer lige over. Det sidder her. Så hernede, der skal vi så, jeg trykker Ctrl Z, til jer der ikke vidste, for at fortryde. Så højreklikker, og jeg højreklikker igen. Og så har vi sådan nogenlunde min hairline. Og jeg har også selvfølgelig også øjenbryn, ligesom alle andre mennesker, for det meste. Så der så springer vi den her over. Så skal vi lave en næse. Sådan der. Så skal vi se, den skal sidde sådan her ud. Og så skal vi til at have nogle øjne, og øjne, der havde jeg det problem, at på mit billede her, der har jeg ikke nogen, man kan ikke se mine øjne, de er sådan lidt klemt sammen, så jeg valgte egentlig bare noget, der minder lidt om den farve, jeg har. Det er måske lidt for mørkt, men jeg anbefaler, at man går med nogle lidt mørkere farver, når man laver sit ansigt, fordi at når man bruger mørkere farver, det kommer til at se lidt mindre uhyggeligt ud. Faktisk tror jeg lige kort, at jeg lige vil markere rundt om der, hvor der ikke umiddelbart skal være nogle øjne her, sådan så vi kan få... jeg tror, det er nogenlunde det. Jeg beklager, at den ikke er helt straight to the point, den her tutorial, men jeg håber da helt klart, at I lærer noget af at se den her video. Fordi det er jo egentlig bare mig, der viser lidt frem, hvordan jeg gør. Så vi har lige prøvet at markere her, hvor mine øjne sidder. Og jeg kan se, det ligner jo ikke rigtig noget. Der er ikke nogen personlighed i det her. Og ja. Nu er vi kommet til øjnene på jeres person. Så der har jeg lige vist jer vil jeg gerne vise jer tre forskellige eksempler. I skal gå med den lidt primitive, hvor I bare har øjenfarven på. Jeg anbefaler stærkt, at den er mørk, fordi hvis I har noget alt for lyst, lad mig lige prøve at demonstrere det her, så får I en meget, meget upersonlig. Nu er der også den altså hvid, ikke? Det er måske ikke den bedste farve, men prøv at gå med noget lidt mørkt, selvom I har en anden øjenfarve. Jeg havde faktisk sort på mit gamle billede, selvom jeg naturligvis har blå øjne. Så der er det her, så har I den, hvor det er lidt sådan et awesome smiley, hvis I kender den. Hvor jeg kigger lidt opad og sådan noget. Det er lidt, for, hvis man vil have et komisk look. Jeg synes, det er så meget sjovt ud og sødt. Så jeg valgte det. Men I kan også vælge I kan også vælge lidt mere realistisk. Hvis man nu bare vil lave en realistisk gengivelse af et andet billede, så kan man gå med det her. Men jeg tror, jeg vil gå med den der lidt sjove en, fordi jeg tænker, det er vel lidt mere hyggeligt. Så vi har jo den her firkant, som vi lavede før. Og det er også den, vi har tænkt os at bruge til det her. Så vi har sådan, nu kan man godt se, der begynder at komme lidt ansigt i det her. Og det er også kun en god ting. Så nu skal vi i gang med at finde vores farver frem, eller ansigt. Måske skal vi lige lave nogle øjenbryn først.
Så jeg tror, det var umiddelbart den her farve. Jeg vil gå med en lidt mørkere farve. Det er en meget god måde at vise, at man har øjenbryn på. Så umiddelbart, ja, sådan her. Åh, oh, nej, det var en forkert farve, undskyld. Sådan der. Så prøv igen, se om det var bedre. Nej, det var den forkerte. Okay, så skal vi bruge en lidt mørkere farve hernede. Det slog mig lige, at mit ansigt, det er altså ikke lige så højt, som jeg havde lavet det før. Eller mine øjne sidder måske ikke lige så højt. Så det jeg gjorde, det var, at jeg lige rykkede den her en ned, sådan, så der kun er én blok mellemrum her. En pixel, vil jeg mærke. Så det skal man lige ændre, hvis man nu også har lavet den samme fejl. Nu er det jo forskellige mennesker og forskellige ansigter, så det, man må finde ud af, hvad der ser bedst ud. Så nu laver vi lige nogle øjenbryn, og jeg har valgt at gå med, altså det er ligesom, at den her er lidt længere end den anden. Jeg tror faktisk også, man kunne vælge den her, hvis det var det. Altså der er ikke rigtig noget der. Det tror jeg ikke, det gør så stor forskel. Man skal bare sørge for, at øjenbrynene er lidt mørkere farve end resten, så man kan se, at det er øjenbryn, naturligvis. Og det er lidt trist ikke at have nogen øjenbryn på sin person, fordi det giver lidt ansigtsudtryk alligevel. Hvis du for eksempel havde sådan her, ikke? Så er sådan sur, måske lidt monobryn også. Nej. Men lad os prøve at tage håret nu, så der skal vi jo selvfølgelig vælge den hårfarve, vi har. Jeg skal lige prøve her. Godt. Og så tager vi den lyse her. Så skal vi prøve her, så ser vi... Nu laver jeg igen, så er det her jo et eksempel på, hvordan jeg vil lave min person, så I måske kan lære noget af det her. Men der kan vi måske bare starte med lige at markere sådan hernede. Og I kan måske ikke se forskellen på de her tre, men I skal bare forestille jer at prøve at lave noget forskellighed, hvis det giver mening. Prøv noget her. Så jeg tænker, at mit hår det går herop til. Og så tror jeg, at vi går to op her. Og så går vi to hen. Så kan vi gå hele vejen hen til den her. Og så går vi en ned og en ned. Sådan her. Sådan her vil jeg måske lave mit hår. Og det ser okay ud, men det er meget blankt at se på. Der er ikke nok skygge og sådan noget, så man kan lige putte sådan nogle streger i eller sådan noget. Lave nogle shades, så vi har noget, så faktisk den der og den der tager vi nu. Så vi har lige lidt puttet noget lyst i, så kan vi putte noget mørkt i, sådan her, lige kort. Og så vil vi gerne have ligesom en skilling på vores hår. Så det her, ja, det ved jeg ikke, hvor godt jeg har forvist rigtigt. Men den her, den er lidt mørkere end de andre farver. Så der kan man lave en skilling sådan her, eller måske lige ned sådan her, bare sådan, så det føles som om, at der ligesom går en skilling her, nu er det sådan ens hår ser ud. De fleste mennesker har jo en skilling et sted, hvor det ligesom, ja, det lærer man på, hvordan man har sat sin frisyr. Men nu har vi sådan ansigtet på plads. Nu er det tid til tøjet, og det er måske lettere for nogle mennesker, men det kan måske også være sværere. Det er lidt af på, hvordan ens tøj sidder, og hvad man har på og den slags. Men hey! Vi skal prøve, så vi starter lige med at tage et hjørne her. Så jeg måske lige tage rundt om her, fordi vi regner med, at ja, det vil give mening, hvis man ikke havde det på den måde. Så kan vi gå to pixels hen, hele vejen ned hertil. Så måske lave en enkelt pixel ind, og så kan vi prøve at markere. Nu er det lidt portræt, så vi får ikke hele kroppen med. Det er da ikke lige det, jeg tænker mig at arbejde med i denne video. Faktisk, så beklager jeg meget, fordi at så høj er min skjorte altså heller ikke. Den går mig heller ikke helt op til nakken, vel? Så den skal lige en længere ned, sådan der. Så går vi to hen. Og her arbejder man også lidt med sådan perspektiv, sådan hvordan I ved, hvordan ligesom mit ansigt bliver. Jeg kan se, hvordan at den sådan, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare, men det er som om den er sådan mere lodret her. Sådan her, den er mere lodret end her, for her går den sådan langsomt ned. Så det kan give lidt følelsen af, at det er den her vej, jeg kigger. Jeg håber, det gavner jer, når I selv sidder og laver det. Så kan vi lige lave en lille trappe her. Så det jeg godt prøver at sige, det er, at sådan, hvis I sidder og arbejder med det her, så prøv, hvis nu I gerne vil have, at I skulle kigge den her vej, ikke? Så vil man måske gøre den her lidt bredere, sådan der, altså ligesom vi har gjort her, så I vil bare vente om. Så kan vi lige bare lige kort markere sådan hele vejen rundt her, lige for at få ligesom sat grundfarven for tøjet. Så kan vi måske, nu regner med, at de fleste, måske der er lidt arm med på billedet, ikke? Sådan lidt mørkt hernede. Så kan man tage og lige lave sådan en markering her. Det behøver ikke at være super detaljeret. Det er jo pixel art, så det er jo, altså det skal selvfølgelig se godt ud, ikke? Men det behøver ikke at være sådan perfekt med farven. Det kan være logisk og sådan, men det her er udmærket. Altså der er ikke rigtig noget der. Og ja, umiddelbart det. Jeg tror ikke, der er så meget mere. Så har jeg selvfølgelig på mit billede her, der har jeg lavet noget baggrund og sådan noget, men det afhænger meget af, hvad I har i baggrunden. Så jeg har der var nogle mennesker i baggrunden på det billede, jeg havde. Så der har jeg bare taget deres ansigtsfarve, og så deres hårfarve, og så har jeg bare lige lavet nogle små, så har jeg bare prøvet at lave nogle små ansigter, de passer ikke rigtig ind i forhold til det rigtige billede.
Men man kan sådan nogenlunde se, at der er nogle mennesker i baggrunden. Det giver lidt detalje, men det afhænger meget af, hvad der er i baggrunden på jeres. Men umiddelbart er jeres ansigt færdigt, hvis I har fulgt den tutorial. I kan altid prøve at putte mere detalje på, måske gøre det her lidt mørkere. Hvis I får dovne til at sidde og vælge en mørkere farve, så bare gå ind i justeringer, lysstyrke og kontrast, og så kan I sidde her måske lige ændre lidt, hvis I keder jer. Sådan her. Så måske lidt mørkere, så mere dybde. Men jeg tror ikke, jeg vil rode mere ved halsen. Nu kan I så gøre det, at I markerer jeres ansigt. I vælger, eller I kan faktisk bare tage hele billedet, hvis jeg regner med at I sådan har justeret det, så det passer med det hele. Så kan I gå herop i ny, og så kan I vælge størrelsen 26x26. Ja, det kan også bare bruge det gamle billede, det er fuldstændig lige meget. Jeg kan bare meget godt lide at have, hvad man siger, have forskellige billeder, så jeg har et lille og et stort et. Sådan, så det er meget let at arbejde i et lille billede, fordi det skal jeg prøve at vise her. Hvis vi trykker billede, og vi trykker billedstørrelse, og vi så vælger 250, kan meget godt lide, at altså lad os sige, vi vil gerne have det 10 gange større. Og prøv at vælge nu et tal, som giver mening, når man gør det større. Altså prøv at gå noget, sådan, som går op i 2 for eksempel, sådan, så man kan halvere det gang for gang, når man skal gøre det mindre igen. Så jeg kan godt se, undskyld. Så jeg går ind i billedstørrelse, og jeg siger, bevar proportionerne, husk det. Og så kan jeg gøre den 10 gange større, det er fint. Eller så gør den 20 gange større. Det vil jeg anbefale. Så får I et dejligt stort billede, men hey, hver enkelt pixel er meget mindre. Så det er lidt derfor, at jeg godt kan lide at arbejde med at have små billeder som projektfiler, fordi der er det meget lettere at rode med. Men hvis man gerne vil have tilbage og ændre et eller andet, så kan man bare gå i billedstørrelse, og så ændre ned til et mindre billede, som vi har valgt her. Gerne noget, som igen går op med 2. Og når man gemmer det, I don't know, det gemmer det bare, som vi har lyst til. Lad mig sige, altså der er jo ikke rigtig nogen krav for, hvad for en filtype er. Jeg vil nok vælge JPG eller PNG. Lidt andet på, om der er sådan transparens, altså man kan se igennem, men det er vel nok kun noget, man vil bruge, hvis man skulle have landet på YouTube eller sådan noget, et watermark eller sådan noget. I don't know. Så kan man kalde det et andet profil, og så bare tage gem. That's pretty much it. I vælger selv, hvordan I gør det. Men hey, tak fordi I så med, og jeg håber, I kunne lide denne tutorial. Hvis I gerne vil se flere pixel art tutorials af mig, så husk at abonnere på kanalen, men vigtigst alt, så husk lige at skrive, at I gerne vil se det, så jeg ved det, for ellers er det bare Minecraft, jeg kører normalt. Så tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag.